Først så deler jeg bunken i to halvdele. Mm. Så deler jeg den i tre halvdele. Ja. Nej, ikke tre halvdele. Fire kvarter, ikke? Hvis man så har gjort det rigtigt, så hvad sker, så har man faktisk trullet sig frem til de fire sådan. Okay. Nu kunne det være sjovt at se, om du også kunne finde æsserne på samme måde, Anna. Ja. Og du er med på, hvad det går ud for. Ja. Hvis du nu har gjort det rigtigt, Anna, så skulle du have fået fire æsser. Ja. Prøv at vende det også kort om i den bunke. Okay. Men du skal ikke være ked af det, fordi jeg synes, det er fint, hvis du bare får tre æsser. Det er første gang, du prøver det, ikke? Ja. Prøv at vende det næste kort. Okay. To æsser, det vil være fint. Prøv at vende det næste kort. Hvis du bare kan få et enkelt æs. Prøv at se, om du kan få et enkelt æs til sidst. Okay, det lykkedes ikke med æserne, men jeg synes, du gjorde det ret godt med de fire syvere. Man siger, at tryllekunstneren skal have hurtige hænder. Det har jeg, tror jeg. Hvilket kort var det, du sagde, Anna? Du til to. Det var en spar 10. Spar 10, lige præcis. Start med at lægge de fire æsser ud på bordet. Vend dem om med bagsiden opad. Læg tre kort oven på hvert æs. Samle bunkerne med æsserne. Og tag af nogle gange. Inden du starter, placerer du de fire syvere øverst på spillet. For nemheds skyld har jeg taget nogle kort med en rød bagside, så det gør det nemmere at følge med. Du skal selvfølgelig bruge de kort, der har samme bagside som resten af spillet. Var det det kort? Var det det kort? Yeah. Det var det. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jeg har også 14 kort. Det vil sige, at vi har fået lige mange kort. Ja. Prøv at se, hvad der står på siden. Vi får lige mange kort. Vi får lige mange kort. K, L, Ø, R, N, I. Hvilket kort var det, du tog? Det var Hjertekongen. Hjertekongen, ja. Fantastisk, ikke?